Det kører fandme skævt for det her land en gang imellem. Nu har regeringen, de har lavet en lov, der går ud på, at man skal være 16 år for at købe alkohol. Men 15 år for at knalde. Det hænger overhovedet ikke sammen, mand. Den tænker over det. Man kan stå som 15-årig knægt. Stiv pik. Foran sin kæreste. Sprøjte. Skoldhedsbær. Lige ind i masken på hende. Og så kan man ikke engang byde på en kold bajer bagefter, mand. Hvad fanden sker der? Det er da super dårlig stil, mand. Skal man stå og tørne af gardiner sidst? Kom med ned på tanken af en hyldeblomst eller et eller andet. Fik du det i øjet, mand? Hvad sker der? Ej, nej, mand. Jamen, det stikker af. Jeg selv læste sådan en kvindeblad her forleden, fordi jeg røvkede mig, ikke? Så står der noget med, at 65% af danske piger på 15 år er glatbarberet og har prøvet analsex. Hvad vi har? Og der laver jeg jo lynhurtigt en udregning og tænker, hvordan fanden får vi de sidste 35% med der? Og så kører jeg lidt bedre der. Jamen, hvor er det sindssygt, mand. For der var altså ikke nogen, der var glatbarberet i 91. Det var der satme ikke. Det var altså bare... Der var satme skæg i underhylderne dengang, du. Det var bare sådan noget væg til væg, helvede, mand. Nogle af dem kræftede med lidt op til navlen, du. Sådan en fisseslips der, mand. Hvad fanden? Nogle af dem har hårdt arme også. Man har kræftet ikke som 15-årig været sammen med en pige, der er mere behåret end selv. Jeg havde sgu da det der narkehår der fra Europe, mand, og puppetskæg. Jeg kunne glemme det. Vi knippede med selv ikke i røven. Det gjorde vi fandme ikke. Ja, det kan sgu godt være, at der var fandme så meget hår. Man aner ikke, hvad fanden man lavede, mand. Det var bare sådan noget stik og håb, du. Ej, var det langt ude, mand.